gasarm i ham. Er det en for reje? Det er en lille rejespand, han har fundet. Jeg ved ikke hvad. Folk de tænker, at han er fuldstændig bindegal. Ja. Det er det eneste at holde der på i flyene. Hvor meget? Så skal der fylde en helt op. Ja. Nu begynder den at blive levende, eller hvad? En sænke frem. Hvordan er den med stabiliteten? Er han ved at have den fyldt op nu? Det er nu rart nok at vide, hvordan det reagerer, ikke? Ja. Altså, jeg tror da ikke, det er ligefrem er behageligt, at den... Men bare det, den kan lade sig gøre, at den kan hænge op i overfladen, ikke? Men det eneste, der er langt op i kanten endnu. Hvordan er stabiliteten i den? Er det rigtigt? Jamen ikke det, jeg tænker på. Jeg tænker på, vil den, hvis du vipper med en, vil den så vælte, eller hvad? Jamen synes du, den er ringe? Altså, den kan da godt holde sig flydende. Den kan da sagtens holde sig flydende. Men hvis det har været ude i bølger, så er den næste bølge nok kommet og skyllet henover. Jo. Nu begynder det at blive kritisk, eller hvad? Men ikke mere, end det kan lade sig gøre. Og... Vandet står højere indvendigt i cockpittet nu, end det gør ude. Ja, det er lige før. Ja, det kan jeg godt se. Ja. Men altså, det er da noget, der sådan ligesom kan godt lade sig gøre. Og... Men om man så kan nå at øse lige så hurtigt, men så sætter man heller ikke ved sådan en, for det er den der fra rejer af, der har fået taget med i dag. Lille rejespand. Ja. Det er godt nok ikke meget vand, der skal